Børnefonden hjælper børn og deres familier på Afrikas Horn. De lider under den værste tørke, man har oplevet de seneste 60 år. Det er en ekstremt alvorlig situation. Mange familier er nede på ét måltid om dagen. Mange har solgt alt, hvad de ejer. Selv taget på deres hus har de solgt. De har intet tilbage. Børnefonden arbejder i Kenya og Etiopien, og så holder vi nøje øje med udviklingen i Uganda. Lige nu er fokus på at redde liv og skaffe mad, vand og lægehjælp. Vi har et særligt fokus på små børn, der er i den mest sårbare periode af deres udvikling. I dag vil jeg tage jer med på en tur til Turkana-området i det nordlige Kenya, et af de hårdest ramte områder. Kvæget er Turkana-folkets vigtigste kilde til indkomst. Det er også kvæget, der giver dem kød og mælk. Men tørken har udslettet næsten alt kvæg. I Turkana er skolerne lukkede. De er løbet tør for mad. For mange børn var skolens kantine det eneste sted, hvor de fik et måltid mad hver dag. Underernæring blandt børn i Turkana er steget dramatisk til 37%. Det er næsten dobbelt op i forhold til det niveau, hvor FN erklærer et område i katastrofetilstand. Vores indsats drejer sig om børnene, især de mindste børn. Børn under 5 år er de mest udsatte i en kritisk situation som den, der hersker i Turkana lige nu. De er i høj risiko for at blive syge og dø af underernæring og dehydrering. Selv for de børn, der klarer sig igennem, kan en kort periode med alvorlig underernæring skade dem for livet, både fysisk og psykisk. Det er derfor, vi fokuserer vores indsats på de mindre børn. Vi arbejder ud for de udviklingscentre og sundhedsklinikker, som Børnefonden driver i området. I Turkana har vi 13 sådanne centre, hvor der er tilknyttet 2.500 børn under 5 år. Disse centre er de eneste steder i Turkana, hvor man udleverer mad med næringsberiget kosttilskud til de sultne børn. Og antallet af børn, som har brug for hjælp, stiger imponerende. Vi har også mobiliseret et netværk af lokale sundhedshjælpere, som tager ud til de fjernere landsbyer, hvor de finder de børn, som er syge og underernæret og har brug for akut hjælp. Gravide og ammende kvinder får den samme hjælp for at sikre, at deres spædbørn klarer sig. Mange har spurgt sig selv, hvorfor det er gået så galt. Dette er en krise, som har udviklet sig over lang tid. Der har simpelthen været for mange og lange tørkeperioder efter hinanden. Familierne har ikke haft mulighed for at komme ovenpå igen, før den næste ulykke har ramt dem. For os herhjemme er det næsten umuligt at sætte sig ind i, hvad det vil sige at måtte sende sine børn sultne i seng. Men det er en situation for millioner af mennesker på Afrikas Horn i disse måneder. En af de mest skæbnesvangre beslutninger, forældrene står overfor, er: skal vi drage bort, eller skal vi blive? Uden mad og adgang til rent vand og lægehjælp, kan der være en dødsdom over deres børn, hvis de bliver. Men hvis de forlader området for at finde mad og vand et andet sted, risikerer de, at børnene dør på den udmarvende vandring. Det er derfor, Børnefonden fokuserer sin indsats på at hjælpe familierne i deres egne lokalsamfund. Hvis familierne føler sig tvunget til at søge væk i jagten på mad, skal børnene ud på en lang og farlig rejse og ender, hvis de overlever, i overbefolkede lejre. Flygtningelejrene modtager allerede flere, end man er i stand til at tage sig af, men flere vil komme til, hvis folk ikke får hjælp der, hvor de bor. Hvis vi kan hjælpe familierne med at klare sig igennem, til den næste regn kommer, vil de være i stand til at så markerne til igen og erstatte det kvæg, de har mistet. Hvis de forlader deres jord, vil de gå glip af endnu en høst, og ingen ved, hvornår, om nogensinde, de kan vende hjem igen. Vi har ikke meget tid at spille. Vores folk på stedet, som kender forholdene fra Børnefondens mangeårige arbejde i området, fortæller os, at maden er ved at slippe op overalt. Tusindvis af børn vil dø af sult, hvis vi ikke får mere hjælp frem hurtigst muligt. Giv dit bidrag. Børn skal ikke sulte. Børn skal ikke flygte.